Sådan. Peter, du har været med på topplan i trampolin i 15 år. Hvordan bliver man ved med at holde motivationen? Altså, jeg tror, et eller andet sted, så bliver det jo ikke mindre sjovt at vinde. Og det er heller ikke... altså, processen er jo ligesom ikke overstået. Så længe jeg stadig bliver bedre, og jeg føler, at jeg stadig har noget at bidrage med til holdet, til synkronparret, og selvfølgelig også bare, at jeg stadig har nogle personlige mål, som ikke er opfyldt endnu, så er der jo stadig masser at komme efter. Hvad er det for personlige mål, du mangler for opfyldt? Jamen altså, jeg har vundet medaljer til alle andre konkurrencer end EM, VM og OL. Og nu har jeg sådan en EM-holdmedalje, men ikke nogen individuelle eller synkronmedaljer. Så der er jo stadigvæk noget der, ikke? Så arbejde videre mod det, det synes jeg stadigvæk er interessant og spændende. Og hvor længe bliver du ved? Altså, i første omgang, så prøver jeg jo på at komme til OL igen. Og det er jo så det drejer sig om lige nu. Så ser vi, hvad der sker.